Satan, mand. Den fik bare bundgas. Ja, men du har heldigvis mig, der kan give dig lidt fod resten af vejen. Jeg har masser af benzin. Har du næste dunk med? Ja, Max har en dunk med 2 liter i eller sådan noget. Men den skal du sgu da selv bruge. Nej. Jeg tanker af, sådan helt fuld, og den har ikke engang taget noget nærmest. Har den ikke? Nej. Fordi jeg ikke har kørt på den til form. Jo, men det er fordi, jeg har lagt og trillet bag dem og sådan... Med hovedet Tobias Brixen, den har et tændrør. Den kan motorbremse, det der, jeg lover dig for. Det er fucking ubehageligt. Og mit tændrør, det er kraftedeme færdigt. Jeg kan bare bundgas hele vejen over fra jer, altså hele vejen her og nærmest sådan slippet lige sådan... igen. Og så da jeg kom sådan derhen, hvor Mark han er, så begyndte bare sådan... på toppen. Så står der bare en øl.